Programmet sponsoreres af GF Forsikring. Vi er på besøg i haven ved Duebjerg Gamle Mejeri ved Sorø. Her bor Tove og Søren. Han er uddannet skovfod, og hun er havearkitekt. Ja. Og sammen har de altså skabt den her kæmpe store, spændende have med masser af haverum. Det må vi sige. Ja. Altså, jeg mener, der var 3.000 kvadratmeter have her, men det bærer det slet ikke præg af, og det er jo lige præcis, fordi man har lavet alle de her spændende rum, og det gør jo haven rigtig spændende. Du kan godt forestille dig at stå og kigge ud over 3.000 kvadratmeter, hvor du kan se fra den ene ende til den anden. Det er der ikke nogen rigtig stor oplevelse i, kan man sige. Det her, der får man til gengæld lyst til at vandre. Ja, vi er jo midt ude på landet, kan man sige, og der er marker hele vejen rundt, og det er også temmelig åbent, og der kan godt være forblæst. Ja, og det der er et af kriterierne her, det er, at vi vil gerne have læ, og vi vil gerne have udsigt. Og hvis nu du vender dig om og kigger den vej ud der, så har du både læ, og du har udsigt. Ja. Genialt. Der er et hul i hækken simpelthen. Ja. Et kighul. Ja. Og så er det jo kun at lade fantasien løbe, ikke? Også at tænke, hvad er der ude på den anden side, fordi du kan jo ikke se det hele. Så derfor så skal man enten gå helt hen og kigge helt ud, eller også så skal man tænke over, hvad der kan være derude. Ja. Så det er sådan nogle små detaljer, som jeg tror, vi finder mange af undervejs her. Ja. Her i haverummene, der er jo mange pletter, hvor man har lyst til at slå sig ned. Ja. Det er en af dem. Det er bestemt en af dem. Overdækket af platantræer. Ja, og det er jo en anden måde at lave overdækning på sin terrasse. Det er simpelthen at plante som her 4 plataner, som så er bundet sammen af nogle tonkingstokke deroppe. Så trækker man simpelthen grenene ned, binder dem til tonkingstokkene, og så klipper man den altså op i toppen, sådan så man får lavet sådan et levende tag, kan man sige. Og det giver jo også, som du kigger, hvis du kigger ned på fliserne, du kan se, det hele det bevæger sig. Det er ikke bare sådan noget stationært, og skyggerne de flytter sig også i forhold til, hvor henne på dagen er vi er. Ja. Så det giver altså en rigtig god effekt, og så alt andet lige, må vi sige, så er det jo nok også nemmere at passe planter, end det er, hvis det er en eller anden parasol, der står og falmer, eller vælter, eller gør et eller andet. Ja. Det gør det her jo ikke. Altså, de har jo noget alder, de her platantræer. Ja, men de er jo noget 10 år gamle, men det normale med sådan noget her, det er jo, at man køber dem cirka op i den størrelse her. Det er ikke sikkert, at vi køber dem lige så tykke som det her, men højdemæssigt, der køber du dem altså, hvor de er oppe i den rigtige højde, og hvor de også er begyndt at blive bundet ud, og så planter man dem. Og det er ikke sikkert, at man har brug for 4. Det kan være, at du kun har brug for 3, hvis du skal lave en lidt mindre, eller 2, eller måske bare en enkelt en, ikke? Også som du planter lige midt på din terrasse, hvis det bare er en lille terrasse, og så ligesom bruger den som parasol. Ja. Der er mange måder at bruge dem på, men det er en spændende og en anderledes måde at bruge planter på, kan man sige, fordi det ser vi ikke ret meget herhjemme. Hvis du kører i udlandet, så ser du det rigtig mange steder, altså der bliver det meget brugt. Ja. Ikke? Og jeg håber også, at det vinder indpas her. Og når vi så kigger på platanen, nu er vi næsten gået, men så kan vi se, at nu er den nået den alder, hvor barken den begynder at skalle af. Og det vil sige, at det bliver jo et rigtig flot træ, både med løvet og så også med den der afskallede bark. Der. Ja. Jamen, jeg skulle til at sige, det er ikke så tit, vi ser platantræerne her. Nej, det er det ikke. Er de lige så nemme at have med at gøre som alle mulige andre? Ja, det er de faktisk. Man siger, at de skal stå en lille smule beskyttet, for de kan godt tage en lille smule skade, hvis der er alt for vindblæst. Så derfor et lille smule beskyttet sted, og det passer jo fint her. Vestenvinden, der står de beskyttet den vej udefra, og østenvinden, der beskytter huset simpelthen. Ja. Så de står rigtig godt der. Ja. Man skal bare forberede sig på, hvis man får en platan, så er det altså en, der vokser relativt kraftigt, og man skal sørge for at beskære den. Og hvis ikke man gør det, så kan den godt ende med at blive alt for stort et træ til en forholdsvis lille have. Så omvendt kan man skal op på en stige, og så skal man og så skal man klippe. Men omvendt, så kan du altså også have den i en lille have. Det betyder ingenting. Her der er der jo nærmest en entré, man kommer ind i. Ja, det er det. Ja. Og det er jo så et rum, man går ind i. Og vi ved jo, at haven den består af 10 forskellige haverum. Ja. Så der er altså 10 forskellige oplevelser, man får her. Ja. Og det her, det var entréen, man kommer ind. Ja. Og nu kommer vi så ind i den store stue, kan vi sige. Altså, hvor tingene breder sig ud. Hvor du får nye oplevelser igen. Ja. Og igen kan vi se, nu kommer vi fra en terrasse. Heroppe der er 2 terrasser. Og der er bænke, der er havebord, og der er et rigtig lækkert stort bålsted. Ja. Så jeg vil sige, det indbyder jo til, at man bruger sådan et rum her. Samtidig kan vi se bøgehækken derude, at den er ligesom skåret sådan lidt
op og ned. Og det er selvfølgelig, fordi man kan få noget udsigt her. Det her, det vender stik mod nordvest, så når man sidder herude en aften, så får man simpelthen solnedgangen her. Ja. Og jeg kan jo godt forestille mig, hvordan der er at være herude sådan en rigtig god sommeraften. Ja, det med ild i bådstedet. Ja. Og så er der jo selvfølgelig samtidig lavet nogle gode beplantninger. Her der er brugt den hvide Hortensia Annabelle, og det er faktisk en rigtig god hortensia, den der er blevet brugt her. Du kan se, hvor mange blomster der er i den, og det er fuldstændig lige meget, hvad du gør ved den. Du kan klippe den fuldstændig ned til jorden, og alle skud, der kommer frem, der kommer blomster på, eller du kan lade den være, men du skal bare være forberedt på, at hvis du lader den være, så bliver det en relativt stor hortensia, og så bliver den lidt overhængende i væksten. Og de blomster, der er her, jamen det er kun det halve af, hvad de kan blive. De kan faktisk blive ligesom en lille fodbold. Nødtræerne her, det er også nogen, som er flyttet fra et andet sted. De er simpelthen flyttet i fuld størrelse. Det kan man godt? Ja, det kan man altså godt. Med lidt held. Jeg ville jo have givet det råd, hvis der var nogen, der havde spurgt mig, så ville jeg have sagt, beskær dem godt tilbage for at få godt med liv i dem hurtigere. Men her der har man simpelthen valgt at sige, at vi vil gerne have noget, der ligner fra start. Og jeg er helt sikker på, at de er ikke flyttet med håndkraft, de er flyttet med en stor maskine, og så har man altså kunnet få noget rodmasse med, så det vil sige, at man har haft en god klump med. Men alligevel kan vi jo se på både den der, og måske specielt den over bagved der, at de er altså først lige ved at trække sig i gang. Ja. Det vil sige, at de er ved at etablere sig med et nyt rodnet, og jeg er helt sikker på, at hvis vi så dem om et år, så vil det være en helt anden plante at se på, fordi så er der meget mere gang i rødderne, og når der er gang i rødderne, så bliver der også automatisk gang i toppen. Ja. Tove og Søren kan også godt lide at forme grenene, forme træerne. Ja. Og det her, det er jo ikke bare for syns skyld. Det har også en funktion. Det er jo for at trække grenene lidt ned, ja. Og det kan man jo altid gøre hjemme i sin have. Hvis man har en have, hvor man godt vil have formet et træ, så kan man altså hænge vægt på. Ja. Og normalt så er det nok, hvis man har vægt på i en sæson, så er den buet over, og så kan du godt egentlig pille vægten af, og så bliver grenen siddende, hvor den er. Ja, det gør den. Og det er jo en god måde med frugttræer for eksempel, fordi så længe de vokser lige op, så har de tendens til bare at vokse og ikke sætte så meget frugt, men hvorimod når du bukker en gren ned, så stopper du væksten, og så fremmer du knopsætningen eller frugtsætningen. Ja. Så det vil sige, så får man altså hurtigere frugt på, og man får et lidt mindre træ. Der er faktisk nogle andre steder i haven, hvor der er blandt andet store blommetræer, som er blevet formet af vægte. Ja. Med rigtig mange kilo på. Det er rigtig mange kilo, der er på. Det er selvfølgelig, fordi det er tykkere grene, fordi man har gjort det har været gamle træer. Ja. Skal vi ikke snige os igennem her? Jo, det synes jeg. Det er jo ellers, at det er jo meningen, man skal tage turen ned ad trappen, der hvor vi kiggede før, med den gode udsigt ned til køkkenhaven. Nu gik vi jo ind ad fordøren, så vi må nok godt gå ud af bagdøren. Ja, må ikke. Jo, det tror jeg. Ja. Og der kan vi igen se, altså det er jo afskærmet. Her der er det en bøgehæk, der står, ikke også? Og her der er det en gammel tjørnehæk. Ja. Og så har man startet med at sætte taks i bunden. Og det er simpelthen fordi, at tjørnehækken, den er forholdsvis grim, kan vi sige, er åben i bunden, og det vil man godt have dækket af den stedsegrønne taks. Ja. Vi så jo i sidste uge, der så vi jo også taks brugt i have, eller meget brugt i en have som klippet hække, og den er jo fantastisk til det der. Ja, den har været holdt nede indtil den har været cirka omkring i den højde der, altså 1,80 meter, 2 meter, ikke også? Og så har de ellers ladet den vokse igennem der. Ja, det har de gjort. Og så lave det. Et af de nye projekter, det er jo køkkenhaven her med bassinet, hvor ungerne sopper. Det er ikke så dybt. Nej, det er 50 cm. Og så er der mistbænke. Så er der mistbænk, ja. Det ligner jo ikke noget, som er helt nyt, men det er faktisk det er jo døbt basilikumhaven, ja. Og det er jo fordi basilikum, de elsker simpelthen at stå sådan et sted som her. Ja. Altså hvor der er varmt og hvor der er lys. Det, der godt kan være, det er måske, hvis der bliver for meget lys her, eller for varmt derinde, så kan man godt skygge det, ikke også? Men ellers, som det er gjort her, hvor der er lukket op, så det kommer noget luft ind, så trives det jo fantastisk godt. Ja. Det gør det. Og det er nemlig rigtigt, det er jo ikke ret lang tid siden, at de har startet det. Det er, jeg kan ikke huske, det er en måneds tid siden, at det er bygget. Ja. Så til næste år, så er der en anden planlægning på, så bliver det højst sandsynligt ikke basilikum i det hele. Ja. Men det er et fantastisk sted at starte med alle mulige ting. Ja, jeg skulle til at spørge dig, altså hvad er fordelen i forhold til drivhus? Jamen, jeg vil ikke sige, at der er nogen store fordele i forhold til et drivhus. Altså, fordelen det er jo, at her det er jo meget billigere at lave. Jo. Og du kan jo lave meget plads her. Du kan ikke gøre det på samme måde i et drivhus. Altså, og her der dyrker du i jorden.
Altså det er jo faktisk ligesom at have en urthave på friland, som der bare er overdækket. Og du kan jo gøre det, du kan starte meget tidligt her om foråret, men så kan du også gøre det, hvis ikke du vil have misbænkene på hele sommeren, så kan du bare løfte dem af og tage dem væk, og så har du jo bare et almindeligt urtebed der. Ja. Så det giver altså mange fordele. Du kan jo ikke bare pille taget af et drivhus, vel? Altså det er lidt svært. Det er kræver en fodbold eller to. Ja, det gør det. Det er lidt andre forhold, man dyrker under, når det er i et drivhus. Ja. Det er jo meget brugt før i tiden, at man brugte misbænke. Altså, de gammeldags gartnerier, det var jo altid misbænke, og der forkultiverede man jo ting. Altså, det kunne være porer, sellerier og kål og alt muligt. Du står og bliver helt nostalgisk nu. Ja, men så gammel er jeg jo. Ja. Så det, Man kan faktisk sådan lugte basilikum. Det kan man godt, fordi det har en stærk duft. Ja. Vi kan høre, at de arbejder ude på marken. Ja, det skal jeg love for. Vi har det godt her, var. Vi går bare her og hygger os. Ja, det gør vi. Der står en bøgehæk heroppe. Ja. Skal vi ikke lige gå op til den? Fordi skal vi gå op og kigge på den? Vi har jo fået spørgsmål omkring bøg og kræft. Ja. Jeg troede, det var æbletræer, pæretræer og den slags, der fik kræft. Det er det også normalt. Man kan sige, at i sjældne tilfælde, der får bøgetræer kræft. Ja. Og grunden til, at vi har spørgsmålet med i dag, det er selvfølgelig, fordi vi har fået et spørgsmål, og vi har faktisk også fået en gren. Og så har vi fået spørgsmålet, hvorfor revner barken på den måde der. Ja. Det er et eller andet sted op i træet, at den gør det. Det behøver ikke nødvendigvis at være nede ved bunden. Det kan være et eller andet tilfældigt sted deroppe. Jamen, det sker altså i sjældne tilfælde. Det er tit, det starter med, når man begynder at klippe sin bøgehæk. Og hvis så man får klippet den i en fugtig periode, så inden at det sådan fuldstændig tørrer ind, der hvor man har klippet den, så kan det altså godt give spredning eller smittekilden til, at den kan blive angrebet. Ja. Så rådet det er, at man skal klippe alt det her væk. Altså hvis det sidder op midt på planten for eksempel, så skal man klippe væk lige under, hvor den er angrebet. Gerne 5 cm eller noget nede under det angrebne sted der. Og så skal man ellers bare lade det andet vokse op igen. Og så skal man sørge for, at man skal smide det her væk, det man har klippet af der, fordi der sidder jo nogle bakterier i det der, ikke også? Og det skal selvfølgelig væk. Og så skal man som det tredje, så skal man sørge for, når man klipper sin bøgehæk, så skal man klippe den i tørt vejr, og så skal man gerne sørge for, at det er tørvejr de næste 2-3 dage, efter man har klippet den. Så det er det eneste, man kan gøre. Men man kan sige, at planten går ikke ud af det, hvis man får det klippet ud, og man får resten til at skyde godt igen, jamen så bliver bøgeplanten fin og god igen. Ja. Så det er sådan set det, man skal. Nu griber jeg lige i lommen, fordi vi har fået et spørgsmål til havebrevkassen fra Vivian Christiansen, som skriver, at hun har lige fået en lille ny have. Den er blevet rigtig køn, med krydderurter, blomster og lavendel. Og da den så var færdig, så gik der simpelthen dræbersnegle i det hele. Ja. Så nu bekriger hun dem hver dag og har købt de sneglefælder, man hælder øl i, og de virker der også, skriver hun. Ja. Alle mine planter, dem jeg kunne redde, står nu i potter i stedet for. Mit spørgsmål er, spiser de ikke lavendel, da de tilsyneladende er gået fri indtil nu? For så vil jeg da bare plante lavendel over det hele. Nu er der kun lidt jord, og da jeg bor i ejerlejlighed. Men derfor vil man jo gerne have en køn have. Ja. Så er der nogen råd til, hvad man kan plante i stedet for? Jamen altså, lavendler er jo i hvert fald for det første et godt bud. Ja. Og ellers generelt vil jeg sige, planter med forholdsvis små blade, dem går de meget sjældent i. Hvorimod, hvis du har en køkkenhave, hvor du har salat og andre forskellige ting, så er de helt tosset med det. Og har du som inde i den forrige have derinde, hvor der var hosta for eksempel, eller det andet haverum derinde, hvor der er hosta, dem går de også meget gerne i. Ja. Og i det hele taget... Jordbær går de gerne i. Jordbær går de også gerne i, ja. Altså, der er ikke nogen bestemt regel for, hvad de går i, men vi ser tit, at planter med små blade, dem går de ikke i. Og stedsegrøn går de selvfølgelig heller ikke i, og stedsegrønne bladplanter går de heller ikke i. Så der er sagtens til at finde noget, hvor det ikke er så udbredt. Men du mener, det er størrelsen på bladene, der er afgørende for det med lavendel, og ikke duften, fordi den har jo også... Det kan være begge dele. Det kan det, fordi det er ikke sådan, at det altid er fordi, at planten har en speciel duft, altså den med de små blade der, at de ikke går på den. Men der er jo altså, ligesom vi to har nogle favoritter, når vi skal have noget at spise, jamen så har sneglene det altså også. Og det har vist sig, at det er tit de der lidt store, lidt kødfulde blade, at de rigtig godt kan lide. Så det må være lavendlerne og nogle af de der tilsvarende planter, at man skal sætte der. Så flere lavendler? Ja, det kunne man roligt gøre i hvert fald. Hvad med roser?